Her ses definitionen på terror. Terror er at få sin vilje ved at true andre og skabe frygt. Hver enkelt person har sin helt egen definition på terror, og der er mange forskellige meninger om terror. FN's definition på terror er den, vi lige hørte før. Terror er ofte lavet via fordomme og bygget på uvidenhed. Der er 3 former for terror. Den første er en statslig form, som vist her i filmen, er når en stat tvinger mennesker til at gøre noget mod deres vilje, som de ikke har lyst til. Dette ses ofte meget i Mellemøsten før det arabiske forår. Den anden form for terror er religiøs terror. Som det ses i videoen, er hvor terror bruges til at konvertere andre fra deres religion om til den anden religion. Via frygt. Den tredje form for terror er politisk terror. Den fungerer ligesom den religiøse terror. Forskellen er, at i stedet for en religion, så vil de have dig til at tro på en ideologi. Et af de mest kendte terrorangreb skete den 11. september 2001, da Al-Qaida kabrede fly og fløj dem ind i statsejede bygninger i USA.